John, kisten er din. Det gode er, at John, de kan ikke komme op igen, hvis de først falder ned. Nej, det var hårdt. Der er et par stykker, der har godt gang nede i dine tær dernede. Så er der rent på vej op i bukserne. Er der nogen af dem, der kysser? Ja, de kan godt kysse. Jeg kan ikke se noget i mine bukser, vel? Nu tilbage. Kom lige nu. Men du kan da godt vise dig et badebukser senere. Og der er 5 sekunder tilbage. Det ser ud som om, at John han klarer det. Ej, John er værd. Og tiden er gået. Time's up, guys. John, det er værd med længe. Kom derfra. Den er kommet hele vejen op igennem, mand. Men det er John. Seriøst. Skal jeg lige... Har du flere? Jeg fristes til at sige meget overbevisende, og tillykke, John. Du er i finalen.